Goddag alle sammen og velkommen til en video mere her på kanalen. Vi spiller noget mere med Oscar. Og så tænker jeg bare at vi kunne sige sensation. Så er mig og ham Kim. Havde du fået meningen, jeg ville kunne gøre videoerne? For der er ikke en mening, jeg ville gå i gang. Jeg har med controller. Jeg spiller på controller, men jeg har en computer. Jeg spiller controlleren til. Fordi jeg ikke så god tastatur, men jeg kan godt. Hej. Hvad? Og skal du være med? Nej, sæt din mikrofon til dig på. Hvad skal vi tage? Det er lige meget, vi kæmper bare. Okay. Din mikrofon er 30 meter lang. Og så vi behøver ikke lave alt det der i VI'en, hvor vi kæmper meget. Vi behøver ikke sætte op med en VI'en der. Åh shit. Okay, jeg er ikke klar på at falde ned. Okay, Oscar. Au, shit. Okay. Oj, hvor missede jeg. Fuck. Sgu nær lige. Så det er lækker. Jeg er da bare god. Det er klart, at man skal ned. Yes. Du kunne ikke skyde mig ned. Jeg havde heller ikke high ground, men du kunne skyde mig ned. Au. Fuck, er det der for en gun? Ah, tænk bare. Så jeg skal lige ændre det. Og det stik, jeg havde ved det. Skulle du ikke lige noget? Jo, men jeg har fikset det. Så simpelthen kunne du bare gang med begge eller hvad?
Øj, hvor du kan lide. Oh my god, jeg faldt ned. Nej! Nå, du er ovenover. Og havde du begge? Fuck. Dårligt. Det er sygt. Er jeg dårlig? Nej, jeg er dårlig. Jeg vil bare gerne sige, det er mig, der flækker dig. Øj, så skyder jeg bare dig ned. Hov, jeg kom lige til at vise det. Okay. Jeg gik ramme. 13.000 XP. Hvad? Jeg har lavet 13.000. Jeg fik 13.000 XP. Slap af, jeg pærer. Kilo. Det har jeg ikke. Ej, altså. Det var der. Jeg Øj. Du er så klar, Chris. Det var fordi, jeg kom til at gå ind i det der lille af. Hvad? I starten da. Du synes klam, altså. Hvor er grapplerne henne? Hvor er grapplerne henne, Oscar? Et sted i verden. Du synes så klam, altså. Den der skade 88 i headshot. Jeg er 6 up. Altså, du kan Jeg har ikke klare ikke dig uden at skyde ned, eller du kan klare dig uden at ikke have high ground. Hvis du ikke har high ground, kan du klare det. Gør mig lige nu. Lige nu har jeg meget mere håb end dig. Ja, lad være med dit lortevåben. Hvor er grappleren, synes? Jeg må heller ikke holde til at fortælle mig med. Bare fordi du bliver rullet lige nu, kan du gøre sådan.
Det kan du ikke uden en grappler. Se, altså du er så lort, du er nødt til at bruge den. Og så skal du selvfølgelig have det. Hvad? Jeg rammer dig uden! Så skal du ikke bare være en mand og smide den der grappler. Okay. Eller skal du være... Jeg skal lige finde sangen. Okay, jeg vil lade stoppe, okay? Stop med... Du må ikke dræbe mig, okay? Okay. Er du klar? Ja. Eller skal du være en... Eller skal du være det også? Jeg holdt sangen. Hvad? Kan du heller ikke holde sangen? En kort, fordi jeg hører en god sang om dig. Ja, det er du faktisk. Når du bruger grappler. Nu ved jeg hvor du er. Du kan godt reset den nogle gange, så det er ikke bare. Vi er begge to bottle. Hvor er du hen? Fucking dårlig. Det kan også være, at det var mig, der blev bedre. Din liv. Kan du klare det? Det er vist, fordi jeg lå. Eller nej, fordi du... Ja. Din healer først. Jeg finder det lige lidt. Hvor er det, du finder det der henne? Hvad? Gør det godt, Oscar, hvor er det, du finder det henne? Ja, det jeg finder det bare. Oscar, sig det. Du er sådan en dårlig saver, vist. Du kan bare gå ind på gold. Bare nede og spille med dig. Du har aldrig... Altså, du taber også bare hele tiden. Du skal bare gå ind på gold. På hvad? På gold? Ja. Okay. Jeg er lige ved at dræbe mig.
Nej, jeg gør. Jeg er ikke engang blevet bedre. Det er du nok også. Jeg kan ikke engang gå ind, når jeg skal ind. Jeg står bare stille. Står du bare stille? Ja, lige i starten der, når man skal til at gå ud. Jeg tror bare, jeg er bedre. Tit når jeg ikke har spillet lidt lang tid, så bliver jeg jo bare bedre af at spille det igen. Okay, Oscar. Okay, hvad er det for en var? Og vi er begge to så low, at vi altså... How to run. Mike. Du skal prøve at join Victor. Nej. Hvad? Nej. Kommenterer du ham lige? Ja. Det er sjovt at se ham. Hvis du ser videoen, så er det fedt. Ingen healing og sådan. Nej. Yes. Bagefter joiner vi Victor. Jeg fik bare automatisk grapple også der. Nej, det må jeg ikke bruge, heller ikke healing. Oh my freaking god. Nå. Jeg tænker, at den her video, I så jo mig blive bokset som en fisk, og ham blive bokset og bare ligge derinde og græde. Så jeg tænker, at det var den her video. Håber, I kunne lide den. Hej.